for miau. Nu skal du høre noget fra planetens gamle gav. Vi skjuler din normalt helt bag en kattens utilgængelighed, men du virker dum nok til at kunne holde på en hemmelighed. En kat er universets allerklogeste skabning. En menneske gerne ligner en elendig efterætning. Havde byer og fabrikker før i første gang så ild, og rejste rummet tyndt før i fald på grød og stil. Et teknologisk unikum, intelligensens maksimum. Men når man kun har én planet, løber man tør for strøm. Vi brændte af, og vi tog for os af planetens goder. Vi ville have det sjovt og fandt konstant nye metoder. Vi søgte lykken, og vi ville nå til nye højder. Og den optimale lykke ligger i en laserpointer. Vi legede rundt, og laserlyset fyldte os med glæde. Men vores strømanlæg, de kunne ikke følge med. En dag gik alt i sort, og det var ved at blive fatalt. Vi så, vi var nødt til at gøre noget helt aldeles radikalt. En lille delegation tog afsted med katapulter og missiler, så vi kunne overtage en anden planet og tage deres ressourcer. Vi fandt planeten Jorden, og vi gjorde klar til kamp. Men mennesket, de mødte os med nu så kald og kram. Og hvad der skete da, det kunne vi ikke have forudset. For mellem hånd og pels opstod statisk elektricitet. Vi lader op med nu så kald og gemmer energien, og sender den med interplanetarisk powerbeam. Det er muligt, jeg kan fremstå sådan en smule egocentrisk, men når du nu som mig, så bliver jeg helt elektrisk.